Her har vi lungerne, og her der starter sådan med, at vi har vores luftrør, som er opbygget af nogle bruskrenge, som fører videre ud i lungerne. Så kan man se her, der har vi nogle bronkier. Ja, og når man åbner lungen her, så kan man se, at de her bronkier, de fører videre ud til de her sådan nogle små, mindre forgreninger, som hedder bronchioler. Og helt ude i enden, dem kan man godt nok ikke se, men det hedder alveoler. Yes. Ja, og lungen har også en lungehinde, som sidder fast på lungen. Og det her mellemgulv, Det sidder også fast. det sidder også fast. Og det er også en hinde lignende. Ja, og hvis vi så lige tager det fra toppen af igen, så er luftrøret, det er en luftvejskanal, som transporterer oxygen til vores lunger. Luftrøret, det forbinder mundhul og svælget med lungerne, og herfra, der er luftrøret, det starter ved struben, hvor den strækker sig fra strubehovedet til højre og venstre hovedbronkier. Så har vi de her brustkringe her, og brustkringene befinder sig i luftrøret, og deres funktion er at sørge for, at luftrøret her, det aldrig klapper sammen, fordi så vil vi mennesker og dyr, de vil dø. Så har vi bronkierne, og de starter i slutningen af luftrøret, og de forgrener sig ud i lungerne og ender som bronchioler i lungebladene. Der er de her to hovedbronkier, som der udgør det her lungetræ her. Og de sørger for at transportere oxygen ud i højre og venstre lunge. Så er der bronchiolerne. De her bronkier, som vi starter med, de bliver tyndere og tyndere, og så udgør de til sidst de her bronchioler her. Så er der lungehinden, den er meget tynd. Det er en meget sådan tynd, elastisk bindevævshinde, der ligger omkring hver sin lunge. Hinden har et større tryk end selve lungen, og den suger lungens overflade ud mod brystkassen. Lungehindens funktion, det er at forhindre lungerne i at klappe sammen, fordi så vil vi heller ikke kunne få luft. Så er der det her sjove mellemgulv her. Det er faktisk kroppens vigtigste åndedrætsmuskel. Den er sådan lidt kuppelformet, og den adskiller brysthulen fra bughulen. Mellemgulvet, det hæfter sig til ved hvirvelsøjlen, de nederste ribben og brystbenen. Indånding forårsages af musklernes sammentrækning, der affalder den her seneplade her, som der er, hvorved at det her omfang her af lungehulerne, de bliver forøget, altså de bliver større.